Så vil jeg godt bede resten af panelet om at komme op og sætte jer. Det er Mogens Holst Nissen, Københavns Universitet, medlem af praksisudvalget, og det er Clemens Kappel igen. Du kommer med her. Og så er det Thomas Ries. Hvor er du? Du er der. Jeg tænker det her med dobbeltroller, meget gerne sætte dig. Værsgo. Se, vi sidder endda helt rigtigt. Ja. Det her med dobbeltroller, er det også noget, du mener er uundgåeligt? Ja, det tror jeg, at det er. Altså i hvert fald, når vi ser på den måde, som det moderne universitet har udviklet sig på. Jeg skulle lige skynde mig at sige, at du er formand for praksisudvalget. Ja, ja. Ja. Det er rigtigt. Som vi har været inde på flere gange i dag, at der er et stigende krav om at have eksterne samarbejde og skaffe ekstern finansiering. Og det vil sige, at en del af den frie forskning bliver kanaliseret over noget programforskning. Og der bliver man jo i hvert fald begrænset i det, man kan forske i. Man får tildelt en rolle og har jo ikke den frihed, som man vil have i den traditionelle basisforskning ved universiteterne. Og derigennem vil der jo altid i hvert fald være et potentiale for nogle dobbeltroller. Og praksisudvalget, når I sidder med nogle ting her og kigger på hvad er sådan det, der springer i øjnene lige nu? Altså hvis du spørger til, hvad det er for nogle konflikter, som vi sidder og behandler, så det kan jo bero på tilfældigheder, men vi har faktisk ikke for øjeblikket konflikter med dobbeltroller, så jeg tror egentlig ikke, at det giver anledning til så forfærdeligt mange problemer. Det er faktisk det samme billede, som Bjørn Havnsgaard fortæller om. Forfatter. Det er forfatterskaber, ja. og så navnet den anden dimension i det, det er helt tydeligt, at parterne, de kan absolut ikke lide hinanden. Mogens Holst Nissen, du er jo medlem af UBA og professor på Københavns Universitet. Genkender du det her billede? Hvad var? Genkender du det her billede? Jamen, jeg kan da godt genkende billedet. Jeg mener også, det ligger på et strukturelt plan, fordi jeg selv føler, at forskningsfriheden begrænses, og det gør den ved, at myndighederne og ministerierne bevilger færre penge til fri forskning. Og specielt inden for det sundhedsvidenskabelige område, har man nogen, der bruger universiteterne i deres strategiske forskning af industrien og lægger meget, meget store bevillinger. Tidligere gav de bevillingerne, men i dag går de ind og kræver en grad af medfinansiering fra fakulteterne. Og det vil sige, at man begynder at disponere over nogle midler, der sådan set har været frit tilgængelig i åben konkurrence, og for mig at se, så snæver man området ind, så man sådan set ikke har den bredde i sin forskningsdækning, som man har haft tidligere. Og nu er der 3-4 store farmaceutiske virksomheder, som kan faktisk levere 3-cifrede millionbeløb ind hver for sig i det her område, og det mener jeg udgør faktisk et problem. Så jeg hører dig sige, at de der ydre omstændigheder, de på en eller anden måde også fremelsker noget, der kan betragtes som en usund kultur, eller hvad? Ja, det mener jeg. Jeg mener, at der sker en styring af forskningen eksternt fra via de bevillinger. Peter Sandø, du har jo beholdt din medlemskab af praksisudvalget som næstformand, som vi lige hørte, men jeg tænker også, når du hører det her med, at det er de ydre omstændigheder, så kunne jeg godt tænke mig at høre, er der også noget, der handler om forskers eget ansvar? Jeg synes egentlig ligesom Mogens, det værste er jo, at universiteter ligger og konkurrerer. Det vil sige, hvis det, i den ideelle verden, så er det jo fint, vi får nogle ekstra penge, og så har vi den gamle kasse til at forske for. Men det, der sker i virkeligheden, det er jo, for at kunne tiltrække de eksterne midler, så flytter de også den gamle kasse ind og bruger den strategisk, for at vi kan tiltrække flere midler. Og det er jo det, Mogens peger på. Altså i virkeligheden, at universitetet handler lidt græmmeragtigt med det her. I stedet for at så sige, værne om den lomme af forskningsfrihed, man havde, så flytter man alt over på et bræt, som drejer sig om at få skaffet flest mulige eksterne midler, for det universitetet måler sig på, det er, hvor mange af de der midler kan man skaffe. Og der ligger en stor fare. Men jeg synes, vi vil også stadigvæk sige, at vi har da en stor frihed. Jeg laver der ting, men det er jo så meget ad hoc. Jeg har en mærkelig interesse også ud i hunde og katte. Det er der ikke ret mange penge i. Men så laver jeg en deal med min chef, at hvis jeg skaffer en masse EU-midler, hvad jeg gør til noget biotech-forskning, noget holdning til biotech, så okay, så gynger der karusellen, så må jeg godt lave noget hundeforskning ved siden af. Ikke? Så, ja, ja, ja. Så på den måde, så må man jo finde sig nogle løsninger. Men det er der altid sådan lidt noget krejleri, og hvis pengene ikke er der, og hvis man ikke er sådan en, hvad var du kaldt, en bevillingsbaron. Fondsbaron. Altså, hvad jeg selv er, jeg har 10 projekter, der er levende for øjeblikket. Fordi jeg er det, så har jeg da også nogle muligheder, men det er det der, hvis ikke du kan skaffe de der penge, hvis du bare har en god idé, og ikke er god til alt det andet krammeri udenom, så har du det altså hårdt på et moderne universitet, specielt hvis du er ude på sund eller science.
Jørgen Hausgaard, det her krammeri, krejleri, Hjallerup Marked, så gør jeg lidt der, så gør du lidt der, osv. Hvordan påvirker det miljøet, sådan, jeg tænker, når man har sådan nogle selvstyrende grupper, som, hvor der er meget stor krav til den enkelte i forhold til etik og moral, og også i forhold til at styre sig selv. Og der er ikke en chef, man kan gå til, som så siger, det var din skyld. Nej, det, jeg mener, at det er meget, meget vigtigt, at man gør sig klart, at det er de betingelser, man arbejder under. Og at man gør alle, der er med, klart, hvad det er for nogle betingelser, vi hver især kommer med. Altså, når man som jeg har i stor udstrækning har haft udenlandske postdocs i min karriere, så er det klart, at når der kommer et ung menneske på en kontrakt, der er på 3 år, så diskuterer vi i forvejen, hvad forventningen er, hvad skal der komme ud af det her, og min opgave har så været at sikre, at vedkommende forlader stedet med æren i behold, at der er noget at tage med hjem, og det er ideelt set min pligt, fordi jeg har ansat vedkommende under de her forhold. Men det er klart meget, meget vanskeligere at påtage sig, hvis man har 30 medarbejdere. Så kan man jo ikke påtage sig den rolle i samme grad. Så derfor er det at fremlægge, hvad det er for nogle betingelser, man arbejder under, for alle de, der deltager, opfatter jeg som en meget, meget vigtig del, som er meget mere vigtig nu, end det var for 25 år siden. Fordi grupperne er blevet så store, blandt andet på grund af de her centre, som vi får. Klimaskappen. Og hvad var spørgsmålet til mig? Du har bare siddet og flagret et par gange, så tænk nu mig heller ikke et ord. Men jeg har et spørgsmål til dig, hvis jeg må så stille lidt. Kan du se nogle strukturelle årsager til de her problemstillinger, altså vi ser med dobbeltroller og i det hele taget de konflikter, der er i forskningsmiljøet? Jamen, jeg er helt enig med den måde, I udlægger det på. Jeg er fuldstændig enig. Men det er måske værd at vide for publikum, at på det her punkt er universitetet faktisk meget heterogent. Altså, den virkelighed, I beskriver, findes stort set ikke på det humanistiske fakultet. Der arbejder de fleste forskere individuelt. De arbejder på en måde, hvor de ikke er afhængige af eksterne bevillinger, det vil sige, om de kan køre deres forskning eller ikke kan køre deres forskning, det bestemmer de sådan set selv. De behøver ikke store bevillinger til at gøre det. Så på den måde er kulturen meget anderledes. Men selvom det gælder, så er det stadig på institutionel plan på humaniora, således at store eksterne bevillinger tages dybt alvorligt af ledelsen. Og på den måde kan det sådan set påvirke, hvad der laves inden for et felt. Ikke? Fordi hvis en eller anden kommer og siger, jamen altså, jeg kan få 30 millioner eller 40 millioner fra Grundforskningsfonden, men I skal så give så meget, så siger fakultetet, det vil vi da rigtig, rigtig, rigtig gerne. Du har godt nok et forskningsområde, som vi aldrig nogensinde kunne drømme om at kaste os over, men hvis du de der 30 millioner, dem vil vi selvfølgelig gerne. Det kan jo ændre lidt på vores prioriteter. Så det sker. Og jeg vil også sige, at det sker, og det kan være bekymrende en gang imellem. Jeg vil også sige, at det du nævner, nemlig det, at de konflikter, der skyldes, at folk arbejder sammen i grupper, hvor magtforholdene kan være asymmetriske, og hvor man er afhængig af hinanden på de der forskellige måder, det findes jo også på det humanistiske fakultet. Ikke i nær samme grad, for der er ikke nær særlig mange, der arbejder i grupper. Jeg tror kun, der er 2-3 forskningsgrupper, der arbejder på den måde, og en af dem er en, jeg sidder med, og så er der måske 2 andre, ikke? Men det er klart, de stamstrukturelle problemer opstår der. Det jeg så tænker i, det er, at det der i hvert fald sker på humaniora, da jeg selv var på humaniora, det er, at man stjæler hinandens idéer. Eller at der, når der, jeg ved ikke, om du er... Det gør jeg måske ikke mere, nej. Okay. Altså, det ved jeg sgu ikke. Jeg synes sgu, det er sjældent, at folk har så gode idéer, så de er værd at stjæle. Men altså, går måske an på, hvem man er. Det ved jeg ikke rigtigt, men jeg synes, det sker. Altså, at stjæle det, det ved jeg ikke. Der sker meget det, at folk imiterer hinanden. De laver næsten de samme ting. Ikke? Du ved, en studerende vil lave Foucault, og tror, det er dybt originalt, men det er der 300.000 andre, der også laver. Det sker meget mindre. Det er ikke, fordi de hugger hinandens idéer i den sådan mere... Det er mere fordi, at de ikke er... Det er modebredt, ikke? Altså, der er nogle ting, som er oppe i tiden og smart, ikke? Og så laver alle folk det på én gang. Det vil sige, at de læser de samme bøger, og læser de samme idéer ud af de bøger, men der er jo ikke tale om intellektuel teori. Jeg tror, du altså også har det modsatte. Jeg lever meget af at dele idéer, fordi hvis du gerne vil have et stort imperium, så er det meget bedre at få nogle allierede. Og dem, der stjæler, de bliver meget hurtigt ensomme. Så der er også nogle indbyggede mekanismer, så dem, der er gode til at dele, de får meget hurtigere og meget hurtigere social succes. Så der er jo altså nogle indbyggede darwinistiske mekanismer, så hvis du udviser uhensigtsmæssig adfærd over længere tid, så sidder du meget alene ret hurtigt. Ja.
Thomas Ries, praksisudvalget, som du er formand for, hvor I sidder og kigger på nogle ting, altså nogle af de her problemer, der kan være med interessekonflikter, og der også kan være med dobbeltroller. Hvis vi ud over de ting skulle prøve at tale om, hvad der ellers kan presse forskere, som I ser, fordi på den måde er praksisudvalget jo også sådan en form for lakmusprøve, eller et sted, hvor noget, der er der et eller andet sted, viser sig. Hvad er der så ellers? Altså, der tænker du på de almindelige udfordringer, som forskerne står overfor, ja, og det er så mere generelt universitetspolitisk spørgsmål. Det kan du sige, men når vi nu har talt om, det her med, at forskningen kan være under pres, ligesom ytringsfriheden kan være under pres, og der er nogle forskellige ting, der ligesom påvirker det. Ja. Jamen altså, man kan jo godt gå ind og prøve at ligesom lave sådan et stillbillede på den aktuelle forsker, og se, hvad er det, der påvirker hans eller hendes arbejdsliv. Og den ene ting, som vi har snakket meget om, har været det her pres på at få eksterne samarbejdspartnere, skaffe ekstern finansiering til universitetet. Det er den ene side. Den anden side er nok også, at der er et stigende pres for at publicere. At booste publikationslisten bliver et ret vigtigt parameter, dels med henblik på at stige graderne, og dels med henblik på at få de goder, som der nu ellers måtte være i systemet. Og det tror jeg, altså i hvert fald når man sammenligner med, hvad der blev produceret på universitetet for årtier tilbage, så bliver det bare produceret meget mere, og jeg ved, det er muligt, at informationsteknologi har været en medvirkende årsag til det, men det lægger et pres på forskerne om hele tiden at producere, og det skaber en risiko for, at nogen måske snyder lidt på vægten. Godt, der er et spørgsmål hernede i Heine. Du kan lige få den her af mig, når der er en. Virker den? Er der lyd i den? Ja. Godt. Jo, jeg er da glad for, at jeg kommer til igen allerede. Jeg har to korte spørgsmål. Og det ene, det er til Peter, og det var det her med, altså du gik lidt let henover, synes jeg, det der med den eksterne finansiering og hvad det havde betydet. Jeg mener sådan set ikke, det er så afgørende, om det er penge ned i lommen på de enkelte forskere selv, men om det er penge til universitetet. Jeg vil sige, altså dels fra mine almindelige erfaringer, men også fra den undersøgelse, vi er i gang med, der mener jeg, at det kan betyde ret meget. Altså, hvad enten altså en institutleder for eksempel står og skal skrive under på sådan en kontrakt, som jeg nævnte, og det kan koste et eller andet, altså antal millioner, og måske jobbet for nogle medarbejdere, så er det et ret stort pres. Og jeg vil sige, at det er meget glædeligt at høre, hvis Københavns Universitet nu får lavet nogle generelle regler om, hvordan man skal forholde sig til det, fordi det er der ikke i øjeblikket. Og vi har hørt fra højt placerede i universitetshierarkiet, folk i administrationen, vi har ikke talt med dekaner og rektorer om det endnu, men højt placerede og ligesom forelagt det her problem, og der får vi nogle undvigende svar. Enten at de ikke kender til det, og det lyder ikke så plausibelt, men det lader vi passere, vi laver ikke forhør, eller også at de imødekommer institutlederne, ser gennem fingre med det. Og det er jo en uskik, og det kan institutlederne jo, kan man måske sige, det burde de ikke gøre, og rektor skulle sige til dem, det må I ikke, men det siger rektor ikke. Og disse administrative medarbejdere, de har hidtil i de tilfælde, vi har været ude for, der har de ikke rapporteret opad og spurgt, hvad skal vi gøre? De har ligesom selv lavet et skøn, og så får det lov at passere, og det er jo ud fra velvilje. Så jeg mener, og det er jo en generel problematik med eksterne finansieringer, hvad enten det er myndighedsbetjening, eller det er private virksomheder. Det behøver ikke at være kontrakter, det kan også være, hvad skal man sige, at holde sig gode venner med. Og det er uafhængigt af, om man får penge ned i egen lomme eller ej. Og hvad er det spørgsmål? Går det på? Mit spørgsmål, det er sådan set, bare for, at jeg synes, du gik meget let hen over det. Er du ikke enig i, at det er en alvorlig risiko? Og så vil også et spørgsmål, hvis du er enig i det, har I så overvejelser i praksisudvalget eller andre om, hvad man skal gøre ved det? Det var det ene spørgsmål. Det andet spørgsmål, det er så sådan set til hele panelet, det er så meget kort, men især til praksisudvalget og så til dig. Og man kunne sige, det er altså Peter Gøtzsche-problematikken. Altså den problematik, hvis man læser hans bog om organiseret kriminalitet og dødelig medicin, så hører man jo altså, at forskere de kan udsættes for simpelthen de grove midler, og de kan også købes som spøgelsesforfattere på publikationer, uden at de egentlig har været med. Er det en problematik, som man forholder sig til
på jeres fakultet for eksempel, og hvordan gør man i så fald? Heine, jeg skal lige høre, det første var det første problem, det var det eksterne, altså de eksterne samarbejdspartnere. Ja. Kan du lige prøve at formulere det første spørgsmål? Altså, spørgsmålet lyder for det første, altså om man er opmærksom på den problemstilling. Det er et spørgsmål, og jeg tror, I vil sige ja. Det er ikke et spørgsmål, altså. Problemet er ikke, om forskerne får det var det ene spørgsmål. Egen lomme, om man er opmærksom på det, og hvis man er, hvad skal man så gøre ved det? Ja. Jo, men altså, for det første synes jeg, og efter Dante-sagen, jeg kender ikke nogen universitetsinstitutter på KU, hvor det ikke er et fuldstændig klart krav, at medmindre man betaler et helt bizart højt overhead, så har man selvfølgelig ret til at publicere alting. Jamen det kender jeg, det er, fordi jeg sidder på to institutter, jeg har ikke set det endnu. Så, og jeg vil bare sige, hvis praksisudvalgets regler kommer igennem, så må det ikke forekomme, fordi det er der selvfølgelig et fuldstændigt... Nej, men nu siger Heine, vi i praksisudvalget, vi har for et år siden sendt frem til Q4, et regelsæt, der siger, at det der må ikke forekomme. Så det var da et fuldstændig klart svar. Men det er der ikke nogen, der ved, at det ikke må forekomme. Jo, men det er, fordi de har ikke vedtaget det nu. Vi har gav den for et år siden, vi skubber på nu. Så du spørger, hvad synes vi? Jamen, vi virkelig synes, at vi har sagt det til rektor, vi har sagt til Q4, der skal være en regel, der siger, at man må selvfølgelig ikke få penge på et universitet til at forske i noget, man ikke må publicere. Punktum. Der er lige nogle enkelte ting med noget militærforskning, men det kan vi gemme. Altså. Ah, det er ikke relevant, ja. Og det er ikke relevant, ja. Men bortset fra det, ja. Så det synes jeg er da fuldstændig klart. Og det andet, men det er, men vi skal ikke diskutere det mere, fordi jeg tænker, Thomas Rig, du må have et svar på det her. Altså selvom en ret stor del af Københavns Universitets praksisudvalg sidder her i panelet, så skal vi jo ikke sidde og sagsbehandle en konkret sag. Så nu taler jeg mig rent personligt, og jeg er sådan helt på linje med, hvad Peter siger, at hvis man har sådan nogle vilkår, som du nævner i den der kontrakt med et absolut... Du så jo, hvad jeg citerede fra Forsknings- og Innovationsstyrelsen, at de siger, at det er den sædvanlige praksis. Det var det, når de sagde, at det er ikke usædvanligt. Ja. Og det har jeg også fra ledende embedsmænd på flere universiteter, at de kender de kontrakter, og de kender problemet. De rapporterer det ikke til deres direktør eller til deres rektor. Og så enten lader de som om, det er et bagatelproblem, eller de siger, jamen altså, vi imødekommer institutlederne, som sidder i en voldsom klemme. Man skal, der er jo på nogle fakulteter, der skal, hvad er det, man skal skaffe på jeres fakultet, der er eksterne bevillinger per år? Jeg ved, på det studie, hvor jeg sidder, der har vi 60% ekstern bevilling. Men jeg kan sige, der er ikke en eneste. Jeg kan bare sige dig, og det er fuldstændig klart, du kan gå ind og få set det i morgen på mit institut. Vi laver ingenting, inklusive myndighedsberedskab, der ikke bliver offentliggjort. Det kan man søge aktindsigt i. Så det kan du få aktindsigt i, og det kan jeg vise dig. Værsgo. Så det kan du ikke komme med. Lige for at følge op på den her problemstilling. Altså, det er min klare overvejelse, at den type af vilkår er i strid med reglerne, eller i hvert fald værdierne, der ligger bag reglerne om god videnskabelig praksis. Der kan godt være et behov for, man som myndighed pålægger de, der udarbejder et arbejde, absolut tavshed, men så skal det bare ikke have forskningsstempel. Så hedder det en konsulentrapport. Det kan man jo sagtens bestille. Det foregår så via nogle andre kanaler, men når man smykker sig med det der fine stempel, der hedder det her, det er universitetsforskning, så er der nogle regler, der skal følges, og det er altså en af dem. Der var en anden spørger derovre. Ja, værsgo. Ja, færdig. Ja, Peter Holm Nielsen, jeg har ikke rejst mig op før, så jeg vil lige præsentere mig. Vi har mødtes her i dag om forskningsfrihed, undervisningsfrihed og ytringsfrihed. Og panelet har diskuteret centerdannelse med meget store millionbevillinger. Og så vil jeg lige høre panelets kommentarer og erfaringer med undervisningsfrihed, hvis vi tvister det lidt, nemlig at man er fri for at undervise i de her centre. Hvem har lyst til at svare på den? Ja, værsgo, Peter Sandin. Altså, den gamle UFO-norm er jo væk. Altså, ledelsen har jo et meget, meget stort ret til at lede og fordele arbejdet. Og det bruger de jo i nogle tilfælde til at holde personer helt undervisningsfri. Og det kan man jo diskutere. Der er jo politisk pres for, at det ikke skal forekomme, men det forekommer i stor stil. Og sådan som ledelsesretten er i dag, så kan det forekomme i stor stil, og folk kan forhandle sig til at ikke skulle undervise. Så det er du ret i. Det er det. Jeg synes, det er betænkeligt og skævt, at vi har dele af universitetet, som er helt uden for cirkulation. Men det er en del af hvordan musikken spiller. Bjørn Havsgaard, du har et svar også. Men i øvrigt er problemstillingen ikke ny. For 35 år siden var undervisningen fordelt lige så skæv, som den er i dag. Der var det bare ud fra nogle andre kriterier. Det har aldrig været sådan, i hvert fald ikke der, hvor jeg har været, at alle har undervist lige meget og bidraget loyalt til undervisningen. Så der er sådan set ikke noget nyt i det. Nu er det bare sat lidt mere i system. Clemens? Ja, men altså... Ja,
universitetet som sådan bryder sig jo ikke om den situation. Altså Københavns Universitet har sagt, at fremover er der ikke noget, der hedder frikøb. Og frikøb, det er det, at man får en ekstern forskningsbevilling, og nogle af pengene bruges der til at købe en ud af undervisning. Og det gjorde folk tidligere, og det var tidligere faktisk et væsentligt incitament til overhovedet at søge ekstern bevilling, som hedder nemlig ikke at gå og undervise. Men det er så stoppet. Det kan man ikke. Og det betyder så ikke, at alle forskere så underviser. Der kan stadig være nogen, som har så mange projekter, så de har så meget gang ind, så de faktisk ikke kommer til at undervise. Men der kan altså ikke stå en budgetlinje, der hedder, den og den forsker købes ud af undervisning. Det kan man ikke længere. Godt. Der var et spørgsmål mere. Værsgo. Jamen, det var egentlig for at uddybe det, du sagde. Den er faktisk mere præcis den retningslinje. Det er den enkelte forsker, der ikke kan frikøbes fuldtids. At der netop skal være den forskningsbaserede undervisning, og det kræver, at der i fremtidige bevillingsansøgninger skal fremgå klart, at der skal være tid til undervisning. Men derfor kan man godt fritages. Det tror jeg faktisk ikke, der skal. Men det er en ret ny retningslinje, og vi må se, hvordan den bliver implementeret. Men hensigten er der i hvert fald. Der grines eller trækkes på smilebåndet. Hvorfor det? Ja, men det er fordi, der er forskel på, at man siger, at du kan ikke indsende et budget, hvor der står, at jeg skal frikøbes. Det er en ting. En anden ting er, at du skal ligesom redegøre for, hvordan du har tid til undervisningen. Det er to forskellige ting. Altså, jeg har fire forskellige projekter, og i alle dem er der nogle midler til administration af de der projekter. Det er faktisk også nødvendigt. Men det er jo medvirkende til, fordi jeg så også er afdelingsleder, og jeg faktisk overhovedet ikke underviser. Ikke? Men jeg har ikke frikøb. Så. Godt, vi har et spørgsmål der igen for DTU. Susanne Schultz, jeg vil gerne vende tilbage til den ordning, man har på KU med, at det er forskersamfundet eller praksisudvalget, der styrer alt omkring videnskabelige uredelighed og hvad der foregår der. Og jeg ved godt, at I har en dårlig erfaring, som sikkert er grunden til, det er bygget op på den måde. Men hvad er ledelsens rolle i det her system? Fordi det er vel i sidste ende dem, der har ansvaret for, at tingene kommer til at fungere. Kommer de ind på noget tidspunkt? Eller bliver de helt holdt ude? Og har I overvejet, om ledelsen også skulle ind på en eller anden måde? Først dig, Jørgen Havnsgaard. Ja, altså på det der helt lavpraktiske niveau, hvor jeg opererer, der er det under radaren, og det er med vilje lavet, sådan så ledelsen får en kort meddelelse om, at der er startet en sag, og så får ledelsen ved sagen, når sagen er slut, fra mit bord, meddelelse om, at nu er sagen afsluttet, og lakonisk, hvad udfaldet blev, og så er der ikke mere at snakke om den. Men det er jo fordi, det her det er en fuldstændig uformel mediatorrolle, opklarende rolle. Hvis man vil have en afgørelse, så skal man til praksisudvalget. Det er den første instans, der kan lave en afgørelse. Men ledelsen kan jo til enhver tid. Det at gå til mig eller til praksisudvalget forhindrer jo ikke en i at gå til ledelsen. Så hvis man vil have en ledelsesafgørelse, så kan man bare gå til ledelsen. Men vores erfaring er, at det er meget, meget vigtigt at have en ledelsesuafhængig funktion som en mulighed. Det er et tilbud, men man behøver ikke at bruge det. Thomas Ries. Altså, der kan jeg supplere, at selve den vurdering, der vedrører, hvorvidt en handling er i strid eller i overensstemmelse med god videnskabelig praksis, den henhører under os. Og der spiller ledelsen ikke nogen rolle. Men mange af de her konflikter er jo komplekse og har en række forskellige dimensioner. Der kan godt ligge en personalemæssig dimension i den også, og der kan ledelsen så komme ind derigennem. Men jeg vil bare holde fast i det her. Ser vi udelukkende på videnskabelig praksis, så spiller ledelsen ikke en rolle. Ledelsen kan spille en rolle i lokalmiljøet med hensyn til at finde ud af, hvad der finder sted. Og jeg vil da mene, at ledelsen havde en pligt til at gå videre med sager til praksisudvalget, hvis den bliver bevidst om det, fordi ledelsen har et påtaleret i forhold. Gør de det? Ikke de aktuelle sager, vi nej, har. Men nej, nej. Vi er faktisk ved at runde af her. Den sidste bemærkning får du, Peter. Jeg vil bare lige sige, at uredelighed, det hører ikke under praksisudvalget lige for sig. Det hører under udvalget vedrørende videnskabelig uredelighed. Og den sanktion, man får, hvis man bliver bekendt uredelig, det er, at ledelsen får det at vide, og ledelsen handler. Så ledelsen er jo koblet på. Det næste er jo, at i forbindelse med Pinkova-sagen, der var et udvalgsarbejde, og en af hovedkonklusionerne, det var, at man skulle lave en kulturændring, og det betød jo, at det var en pligt for ledelsen at bringe sager frem. Det håber jeg ikke, Thomas har helt ret i, at de ikke bringer dem frem, fordi så skulle de fyres alle sammen. For det ligger jo faktisk i deres egen. Det bestyrelsen har besluttet efter Pinkova-sagen, det er, at det er en ledelsespligt, hvis der optræder noget, at sørge for, at det kommer videre. Det vil sige, at ledelsen kan ikke gøre, som vi gjorde i gamle dage, som jeg har set masser af i mine yngre dage, ind under gulvtæppet og dele nogle rejser ud, og så gøre folk glade. Det går ikke længere, den model. Godt. Skal vi ikke give vores gode panel her en hånd?